Man snakker nu om, at man vil have en uddannelse først, som kræver et eller andet. Altså, det må være et job, som ufaglærte job, man må kunne bestride. Man må jo tage, hvad han kan få. Altså, han er jo en stor stærk mand, der er jo ikke nogen skavanker, fordi det er nogle fysiske skavanker. Altså, ikke kontanthjælp, men i hvert fald mener jeg ikke, han er. Altså, når han har søgt et arbejde, fordi mener jeg ikke, at han kan følge kraven, så står han jo ikke til rådighed. Men det er helt klart, at i hvert fald kontanthjælpen burde være stoppet, fordi når han ikke søger, det er ikke til gang for samfundet, det er ret meget det familie der. Jeg har fået nogle ydelser, de ikke er berettiget til, altså ud over det. Det er ikke klart undersøgt som de andre ting, hvor der er krav om tilbagebetaling, og de midler, de allerede har fået berettiget til familien. Der er eventuelt nogle straf, efter de straframmer, der findes. Jeg ved, at i Fransk Kommune, der har vi tidligere en aftale med Helsingør Politi om, at møder med sådan nogle personer foregik på politikåren. Nu foregår det på Rådhuset, fordi vi har nogle lokalbetjente, som har kontor på Rådhuset, og de deltager så, som ministeren siger, at det er ikke nogen af hans medarbejdere, der skal true, det vil man ikke finde sig i. Så der er nogle borgere, der tidligere blev nægtet adgang til Rådhuset. Det gør det der, fordi hvis der kommer flere af den slags, så skal de andre jo levere flere penge til samlede kage. Altså klart, flere, der bare kræver ind uden at levere noget, jo mindre bliver det til. Nogen kan jo kun bruge pengene en gang, ikke? Altså, så og det er helt klart at være opmærksom på, om de deltager i jobsøgende, og om nogle familier, der konsekvent ikke deltager i samfundet, og bare kræver kontanthjælp og ikke yder noget, og holde øje med dem, om tjekke op på, om de er i landet, og hvad det med op på dem, og så. Det er bekymrende, altså at læger er selvfølgelig også kun mennesker, men altså det er derfor, jeg mener, at nogle gange så skal der måske en anden over en egen læge. Fordi egen læge er måske oftest for flink, kan man sige, fordi de kender mig til, at det er jo synd for men han er jo sådan et godt menneske, og så videre, og så videre, ikke? Og skulle tro sig til ydelser, selvfølgelig er de også kun mennesker, og dem, der sidder i forvaltningen, men helt klart, de er udsat for pres i den retning. Så mener jeg på, at de går videre og højere op i systemet, og så går der. Det skal ikke være sådan, at man kan presse sig til en ydelse ved at have en negativ adfærd. Nej, grunden til, at de har det er jo graver alt til sig, hvad de overhovedet kan. Det er jo ydelser, officielle indtægter, der gør det, og bruger mange huse. Det er klart, det giver selvfølgelig et større indtægtsgrundlag for det offentlige, men plus det, mange af indtægterne de kommer jo sandsynligvis fra kriminelle handlinger. Det er klart, altså socialsystemet i Danmark er jo exceptionelt i forhold til andre lande, og især det, hvad mere det var Kroatien, der vil blive sendt hjem til. Nok ikke til store problemer. Der findes nok sager, der grænser derhen af desværre, fordi jeg tror ikke på, at det er enestående, fordi der findes befolkningsgrupper, som er meget kreative på det område der, ikke? Altså det netværk, han har, kan jeg forestille mig, at han har givet ideen videre til andre. Altså, vi har jo et kæmpe netværk fremgivet også udsendelsen. Det er klart til andre, der, når de hører om, hvor meget en familie kan få i Danmark, så er det klart, så kommer der nok andre op og prøver, om det kan gentage sig.